This is crazy. Oh my god, jeg tager ikke tænkt på, hvor mange biler vi har her. Altså, det er alt for mange. Jeg var på lige over 3 millioner dollars til mit navn. That's right. Millionær i dollars. En ting, det er at være millionær i kroner. Jeg er det i dollars faktisk 3 gange. Jeg havde 3 millioner dollars. Nu har jeg 1,5, efter jeg har opbygget noget af et inventory her i Car for Sale. Inklusiv de 3 store derovre, delivery trucken, postbilen og et eller andet lastbil. Altså det er det sindssygt. Og der er faktisk ikke sådan rigtig noget nævneværdigt derinde. Det er bare sådan noget random stuff, jeg har købt. Jeg købte jo hele byen i sidste afsnit. Jeg har bare købt en masse random stuff. På nær, måske lige, der er en Supra her, en Porsche her. Det er sådan okay. Men Lamborghini her, eller er det en Ferrari egentlig? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Wow, begynder du at sprøjtevaske biler? Ah, okay, du har selvfølgelig også virkelig været på overarbejde. Plus hver gang, der er gået en ny dag, så er der jo kommet snavs på bilerne, og så skal han til at vaske dem forfra. Prøv lige at overveje, hvor mange biler der er. Han skal vaske dem alle sammen forfra. Fordi hver gang, at mørket falder på, og det er en ny dag, så starter han altid med, at han skal rengøre kontoret, og så er der kommet støv på bilerne, så han skal rengøre dem alle sammen igen. Det må eddermame også være op af bakke for den stakkels mand. Er du sindssygt den hjemløse, jeg har ansat der? Altså, det er jo ikke helt fair arbejdsvilkår. Jeg tror, han skal have en fagforening eller et eller andet, fordi shit ain't fair, dog. It ain't fair. Der er kommet nogle vilde ting. Der er kommet den her dev-vlog, som jeg synes, vi skal læse igennem lige om lidt, hvor at de har hintet lidt mere omkring det nye office system, som ser fuldstændig nuts ud. Jeg tjekker bare lige hurtigt CarMarket, om der er et eller andet, vi kunne tænke os at lave. En Tesla. Det er langt siden, jeg har set sådan en Tesla Model 3 her. Det er ikke så tit, man ser dem i spillet. Men det kan noget. 61.000. Jeg vil byde 52.000. Jeg har jo fuld point i hvert fald de ting, jeg gerne vil have i skill tree. Det vil sige, at jeg er master bargainer, jeg er god til at handle. Og det er den her, undskyld, der er det min medarbejder. Den her, det er master bargainer, så jeg er god til at handle. Og så er der den her nede, som er happy customer. Det vil sige, at de har altså også sværere ved at blive sur på mig, når jeg skambyder på deres biler, så det er super fedt. Men der er faktisk ikke det vilde herovre på CarMarket i dag, så jeg tænker, at vi bare dribler hjemad. Måske lige sætter Teslaen til salg også. Og så tænker jeg faktisk, at vi skal have åbnet kontoret, fordi vi har jo virkelig, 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 altså sådan ulækkert mange biler til salg nu, som vi skal have åbnet dørene for. Jeg vælger lige at starte en ny dag, bare fordi så kan det være, at vi får en ny event i byen, og så skal den hjemløse mand gøre alle vores biler rene igen. Og det synes jeg, han har godt af. Det er faktisk lidt ondt, jeg gør det. Det jeg så synes, der er lidt nederen ved neighborhoodet, det er, at der er ikke rigtig nogen biler i neighborhoodet længere, hvor man sådan tænker, okay, nej, den skal jeg bare have, den der, altså Toyota Avensis, eller hvad det er, der står i nabohuddet. Vi kan nogle gange bruge CarMarket. CarMarket er okay, men ellers så er det auktionerne, vi virkelig stiler efter at få lov til at være en del af. Fordi det er auktionerne, der er de sjove, det der de dyre biler er. Men lad os lige tage til kontoret, få sat den her Tesla til salg, og så se, hvad der sker, når vi åbner dørene på kontoret her. Jeg tror, det går fuldstændig amok. Sig mig gang, fik jeg lige et skill point der? Hvad? Nå, det gjorde jeg. Han gjorde lige kontoret rent. Wow, nu skal jeg have 400 XP. Det er første gang, jeg har set det. At jeg skal have 400. Det plejer at være 350, det synes jeg, det har været i et par levels. Nu har jeg altså et skill point mere. Og herover der får jeg svampen, og jeg får en car wash og sådan noget. Men jeg gør alligevel ikke bilen rent selv. Det gør min hjemløse mand. Og når han er max level, så bruger han altså car washeren. Så bruger han den her vandpistol ting her. Lad os se, om vi kan finde ham. Jeg ved ikke, hvor han er. Han står her. Prøv at se, han bruger sådan en karsprøjte ting. Jeg ved ikke, hvorfor han har stukket den ind i bagenden af en bil. Nå, det er fordi, han gør den bil ren, der er foran. Men han kan jo ikke være her. Men der er ingen grund til, at jeg selv begynder at låse op for hurtigere sponge, og så en carwasher, og så en hurtigere carwasher, fordi at han gør det alligevel for mig, ham der døden. Så hvorfor skulle jeg gøre det? Prøv at se, der han står bare og squirter den hele af. Squirtle. Så er der det hernede, så kan vi få hurtigere repair speed, vi kan få bedre fuel price, painting price. Jeg tror faktisk måske, get your car fuel at a lower price, den tror jeg faktisk, jeg tager. For så kan jeg gå hen til mine biler, og så fylde dem op for billigere penge. Jeg er fuldstændig stuck her. Altså, stuck in the wash. Whoa! Okay, og så når man endelig kommer ud, så bunnyhopper man bare for sindssygt med low gravity. Okay, og det er selvfølgelig så underligt. Jeg elsker simpelthen, at spillet, jeg kan simpelthen ikke komme over det.
at de har lavet sådan en almindelig brændstofmotor, når man tænder den, og så er den bare stille. Altså i virkeligheden har Tesla altså sådan en rimelig sygt optræk. Det synes jeg absolut ikke, den har her i spillet. Skal vi prøve at se, om Teslaen den har en jordisk chance på Drag Race-strippen? Wow, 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 den har i hvert fald ikke noget grip! Hold da kæm... Den har ikke noget grip i hvert fald. Hold da fæ... Hvem er herovre? Hvad er det her? En Tesla Model 3 Tesla... Hey, de har sgu da sat prisen op igen, eller hvad? 10.000, eller er det bare fordi, det er et fair bet? En Tesla mod en Tesla? Det kan vi godt sige. Jeg har dog ikke noget... Sig mig engang, havde hendes bil Racing Kit? Eller var det min bil, der havde Racing Kit? Hvis hendes bil, den har Racing Kit, så er det ikke fair. Det mener jeg. Der var nogen, der sagde, at jeg kunne faktisk holde bremsen inden, og så give gas. Tesla mod Tesla her. Jeg skulle vist kunne give gas. Jeg ved bare ikke helt, hvordan jeg bremser. Fordi det står der ikke noget om her. Nå, nu starter vi i hvert fald bilen her. Nu tager vi den i gear op. Nå, så hvis jeg holder tilbage, måske. Jeg kan ikke holde tilbage og frem. Ikke holde tilbage og frem samtidig. Så skulle jeg... Er der sådan en... Controls... Brake S? Men jeg kan jo ikke give gas samtidig med, at jeg trykker... 3, 2, 1. Det var fedt lige at prøve det igen. Drag racing, det er fandme savnet. Det er kæft, det er savnet. Det var kraftedme sjovt. Det skal vi prøve noget mere. Det kan jeg godt se. Hold da kæft. Hold da kæft, mand. Jeg kan ikke holde W inden samtidig med, at jeg holder S inden. Det kan du ikke. Du kan ikke give gas. Det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Jeg har da aldrig nogensinde tabt 10.000 tori. Og nu er lyden gået i mit spil. Hvad fanden sker der? Jeg kan ikke bakke. Min Tesla kan ikke bakke nu. What is going on? Og hvorfor er der ikke noget lyd nu? Hvad? Så er der lyd. Fedt. Spag. Jesus Christ. Jeg skulle aldrig... Det var en fejl, det der. Nå, men lad os prøve at se, hvor mange mondays vi kan tjene på at sætte alle de her biler til salg. Drag racing, det var ikke lige... Det var ikke lige tingen i dag. Men den her, den rammer jeg clean. Boom! Oh! Okay, det var fandme dumt, det der. Kæft, det var dumt. Altså, den kan faktisk køre ret hurtigt. Hvad hvis man rammer bjergene deroppe? Hvor meget fart kan man egentlig få på? Tesla, de kan faktisk køre okay hurtigt. Men kan de beholde farten, hvis nu jeg for eksempel vil prøve at flyve ud af banen herovre ved meteoren? Jeg kan sådan set køre under meteoren. Okay, det troede jeg kunne, men så ramte jeg lige sådan en lille bak. Jeg ved, herover efter mit kontor... Jeg tror, jeg bliver nødt til at reparere den bil her, ellers er der ikke nogen, der vil have den. Jeg skal bare lige have en god vinkel her, så er der sådan en bjerg bag ved mit kontor her. Her. Ja. Man kan da lige være godt. De burde næsten tilføje sådan en stuntbane. Det kan der et eller andet. Hold nu kæft, mand. Okay, jeg tror, vi bliver nødt til at tage den her bil til mekanikere. Vi skal vist lige have en dude til at kigge på den her, fordi den er blevet mishandlet lidt grov. Det vil jeg gerne indrømme. Den er blevet mishandlet lidt grov. Lad os lige fyre den til mekanikere. Det kunne være, at vi skulle have brugt det der skill point på billigere reparationer. Det tror jeg faktisk har været bedre. Det tror jeg havde fået lidt mere valuta ud af. I hvert fald godt efter jeg har gjort det. Den kickflippede! Så I det? Den kickflippede. That's pretty cool. Right, jeg kører faktisk først lige hjem, og så tager vi til mekanikker. Så er der så bare Tesla i the suburbs her. Whoop. Kan vi finde vores hus overhovedet? Selvfølgelig. Nå, space er det egentlig ikke håndbremsen. Det kan da være, jeg kan holde den ind, mens jeg giver gas. Alright. Ikke at jeg havde en chance mod den der racing kit Tesla alligevel. Den rykkede mig godt nok rundt. Er du svimmel? Auktionsdag. Vi har stadig ikke set nogen af de nye biler i gamet. Og det glæder jeg mig absurd meget til, at vi får lov til at se de nyeste tilføjelser i spillet. Som er en Dodge Charger og en Ferrari. Very sexy Ferrari. Hvad sker der her? Jeg er lidt for meget fart på, kan jeg godt se. Jeg er lidt for meget. Wow. Altså, ikke engang kameraet ved, hvordan... Hvad? Ja. Okay. Jamen, as intended. Sikke en parallel parkering. Vi må nok heller lige... Altså, jeg tænker, at der er ikke nogen, der vil have den her, hvis ikke vi lige reparerer den, inden vi sætter den til salg.
Hold da op, den har godt nok fået nogle test, den bil her. Jeg mener, man både kan få faster reparations, og man kan få billigere reparations. Ja, det beklager jeg sgu. Den har sgu nok lige få en tur rundt i Manation hende der. Men devvloggen her, der skriver de, at de er med i deres midweek deal. Så det vil sige, at hvis du har 20% discount på car for sale, hvis du ikke helt har besluttet for at købe det nu, så er det altså nu. Så har de vist nogle GIFs her. Simpelthen old school GIFs af det nye office system. Og det ser simpelthen ud til, at det ikke er et system, hvor du kan låse det her nye glasbygningkontor op. Det er simpelthen et helt nyt system, hvor du kan customize det, som du vil. Og det med etager og meget større præcision med. I kan se den måde, de sætter car for sale-skiltet på udenfor her. Det er med meget mere præcision og sådan noget. Og det gælder altså også møblerne indeni. Man kan sætte, som man vil. Man kan spille med joystick. Der kommer et nyt skill tree-panel, som er lidt mere smooth at se på. Og endelig, yes sir, I have waited for this. Der kommer et junkyard-system. Altså det er som om, de ser mine videoer. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Jeg har sagt, at de burde lave et junkyard-system, hvor man kan finde sjældne biler, eller reparere sjældne biler. Så du finder en gammel, smadret, sjælden bil, men så kan du finde dele til den, og reparere den, og skill op, og blive bedre til det. Og det har de lavet. Eller de er i hvert fald godt i gang med det. Og det ser ud som om, der er leaderboard og alt muligt inden for det. Så kan man simpelthen, prøv at se, så kan man finde en fuel pump, en spark plug og et batteri og olie og sådan noget. Og så kan man reparere de her biler i junkyard systemet, så du kan lave sjældne biler herinde. Det bliver helt sindssygt. Og så snakker de så lidt om, der kunne komme en mobiludgave af spillet. Det findes der allerede, men det er fake. Det er simpelthen folk, der har lavet en mobiludgave, som ikke er ægte. Nå, jeg har sgu ikke lige scrollet helt ned til bunden. Hvad fanden? We're excited to introduce a new experience named Gym Simulator. Det bringer sports og simulation entusiaster sammen. Så kan du lave dit eget gym. Wow. Og det har jeg slet ikke set. Sejt. Nå, og så employee her. Der kommer også en employee update. Gas station simulator. Nå, det er simpelthen fordi, at det har haft så stor succes med employees her. Så kommer der også en employee til gas station simulator, som jo også er deres. Altså, sindssygt nok. Det så jeg faktisk ikke. Jeg fik slet ikke scrollet til bunden her. Hold da op en squatbot, hun har hende der. Hun stikker da godt nok røven lige i vejret. Hold da ferie. Det må jeg sige. Det er sgu da meget sjovt. Break it, og så kan man bryde sit gym ned. Er det, har de lige fælles omklædning her? Det her, det ligner begyndelsen på noget rimelig erotisk. Og hun har også bare kæmpestore. Altså lad os være ærlige, hun har nogle kæmpestore kasser hende. Det kan jeg lige skal sige. Og så sidder Johnny Sins herover. What is going on? Jeg plejer at skippe den her del af filmen, men jeg kan godt regne ud, hvad der sker herefter. Er der nogle undertoner i det spil her? Hold da ferie. Okay, så kan der være boxing bouts. Så skal man reparere sin... Nå, sygt nok. Og gøre det rent og så videre. Nå, og det er så sådan et loungeområde, man måske kan have i sit gym. Det ser røvfedt ud, faktisk. Wow. Lad os lige få det til ønskelisten. Det skal jeg 100% lige holde øje med. Nå, det var min Tesla. Du har gjort noget ved. Fedt. Du piller bare. Du er med i turen bare. Så der sker altså masser. Og det føles virkelig fedt at have et spil, hvor man sådan er first mover. Eller sådan. Ikke at jeg ikke har været med til at spille nogle early access spil. Og været sådan. For eksempel Big Ambition spillet, som jo er et dansk udviklet spil. Der er jo ikke ret mange mennesker, der spiller det. Altså der var så få mennesker, der spillede det, at vi kunne nærmest se, at vi havde en impact på, hvor mange der spillede det. Fordi vi fik det udbredt. Altså min Big Ambitions video fik sådan 30-40.000 visninger. Og jeg tror på et tidspunkt var der sådan 2-3.000, der sad online og spillede det. Så det vil sige, at vi havde sådan 10 gange så mange viewers, i hvert fald på en video, hvis ikke 15 gange så mange viewers, som der overhovedet var folk, der spillede det online lige nu. Så ved man, at man har haft en positiv indvirkning på det, fordi når der er så få, jamen, så må nogle af dem, der joiner, derefter jo nok være mine. Det er noget andet, hvis det er et spil, som bliver spillet af 100 millioner, så er mine videoer nok lidt ligegyldigt. Men det synes jeg bare er fedt, at man sådan kan påvirke det. Det håber jeg også, jeg har gjort med Car for Sale Simulator. Jeg synes dog, når man er inde i fællesskabshoppen, så er det bare sådan, kun russere, der spiller det, så jeg ved ikke. Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg egentlig har påvirket det. Men der er i hvert fald mange af jer, der har sagt, at I spiller det nu, og I spiller det samtidig med, at I ser mig spille det. Så det er bare mega fedt. Lad os lige på scroll ned her. Vi skal lige have... Vi har ikke noget billede af den Tesla her. Jeg købte den bare, fordi at Tesla er fed, og fordi at jeg ved, at hold nu kæft, nu kommer der kunder.
Jeg, prøv lige se, hvordan de spawner. Oh my god, jeg skal til, jeg kan ikke nå at håndtere alle de kunder her. En gammel Chevrolet til 9.500. Hvad synes du om den pris? Du vil give 7. Prøv at, jeg bliver nødt til at handle lidt med dig, du kan få den til 8. Fordi vi skal virkelig til at have ryddet op her. Okay, der er mange. Det tog lidt tid. Oh my god, der er mange kunder. Okay. Han kigger på Supran. Der kan vi rent faktisk tjene nogle penge. 115. Lad os lige skynde os at få solgt den. Jeg skal også lige holde øje i morgen. Hvor begynder auktionen? Du vil give 87. Du kan få den til 105. Det er en, der garanterer mere, end du vil give. Okay, 95. Og så please sige ja, for ellers har jeg brugt virkelig meget unødvendig tid på dig. Yes. Okay, hvad kigger I på? I kigger på Porsche'en. Og det er jo faktisk en af de dyreste biler, den og Ferrari'en. Den er sat til 300.000. Du byder 195. Jeg vil gå ned til 250, det er mit absolutte minimum. Hvis du siger nej tak til det, så skriver jeg, jeg har ikke tid til det her. Nej, don't sell. Så spørger jeg ham, der står faktisk flere, der vil købe den her. Du begynder på hvad? Hvad begynder du på? Please højere. Ej, du begynder på det samme. Altså 250, det er min smertegrænse. Så der, det er altså ja, eller også så bliver jeg nødt til at gå videre. Ej, jamen, så jeg har virkelig travlt her. Og der er en, der kigger på Ferrari'en her. Okay. Ferrari F40, eller hvad den hedder. 413, han starter faktisk et rigtig flot sted. Vi siger 460, og håber på, at han tager imod. Yes, så Ferrari'en, det er den, vi tjente allerflest penge på. Den er nu ude. Fedt. Og det er Supran, det var faktisk ikke engang Porsche'en. Det her, det er Supran. Og læg mærke til, at vi startede på 1,5 million, ikke? Efter vi havde købt alt det her inventory. Ej, nu begynder, jeg tror allerede folk, de begynder at gå igen nu. Der er så mange ligegyldige biler herovre i enden. Okay, en BMW Coupé til 145 her. Den var måske faktisk ikke så kedelig. Vi giver lidt rabat her, 130. Lad os prøve at se, om vi bare kan pløje igennem alle de kunder her. Altså, jeg tror faktisk, vi kommer til at tjene okay skies på det her, hvis jeg skal være ærlig. Det tror jeg faktisk. 118, vi kan sige 125, så ved jeg også, at jeg tjener rigtig fint på den her coupé. De her coupéer, det er faktisk en undervurderet bil. Det er lidt gået op for mig, at BMW coupéen, der er faktisk mange penge at hente. Det er lidt ligesom Supran, det er lidt ligesom Porsche. Der er faktisk rigtig fine penge at hente i dem. Jeg tror snart, at kunderne de begynder at gå igen. Altså, jeg kan simpelthen ikke... Jeg får satme nok sendt nogle biler afsted her. Men ja, nu kommer vi så også. Det er sådan en Lada station wagon. Nu kommer vi til det der lidt ligegyldige. Wow, hun gik knap 15.000 for den. Den får hun altså bare. Det gider jeg ikke engang handle om. Prøv at se, nu begynder folk at gå igen. Jeg kan ikke nå det. En gammel Peugeot her. Amen. Ja, hun byder $400 under. Altså, det har jeg slet ikke tid til. Den får du bare. En Audi her til 19. Hvad vil du give? 13. Det synes jeg var lidt at lowballe mig. Der skal jeg altså lige have lidt flere penge. Ellers så ruller den altså ikke ud af den her garage her. I hvert fald 15. I hvert fald. Og så skred han simpelthen. Wow. Og det er det der problem nu, der. Nu har de været her så lang tid, at de begynder at gå. Please ikke gå midt i handlen, fordi så har jeg bare spildt tiden på at snakke med dig, og jeg har lidt travlt. Tak. Fedt. Hvad med dig her? I står faktisk sådan tre oven i hinanden her, der alle sammen vil købe den her bil. Det går bare psykopat. Her var chargeren. Den nye bil, der er kommet, skulle gerne være en Viper. Nej, hvornår begynder auktionen? Nej, jeg har mistet det. Jeg bruger alt for meget tid på det her. Auktionen 3. Nej, den er slut. Nej, jeg mistede den. Nej, jeg er bare så optaget af alle de her kunder. Jeg mistede auktionen. Nej, hvis det var en sjælden bil. Jeg går ned. Er den stadigvæk i gang? Er det bil nummer 2, vi er på? Nej, den ser dyr ud, den bil der. Hvad er det for en bil? Nej, den ser dyr ud, den bil der. 31.000. Nej! Nej. Jeg var så optaget af please alle de her kunder. No, vi kan klip af. Men jeg ved ikke engang, er det en Lambo kun touch eller hvad det er. Den gik vi klip af. No, fordi jeg havde så travlt med please alle kunderne, tiden den løb fra mig. Okay, det er ikke en konfetti-bil. Det er ikke en af de helt sjældne biler. Fordi så vil konfettien vist nok stadigvæk være der. Men stadigvæk, det er en bil til 482.000. Som vi kunne have solgt for måske 700.000. Bare fordi jeg gerne vil føle, at jeg har fået et eller andet med hjem, så køber jeg den her Mustang. Ej, det er jeg træt af. Det er jeg godt nok træt af. Øvbøv.
Altså, hvis jeg havde været den nye Dodge Viper eller Ferrari FXX, så havde jeg ikke tilgivet mig selv. Så er jeg gået ned. Altså, jeg er gået ned. Jeg havde simpelthen ikke tilgivet mig selv, hvis den stod derovre. Det havde været helt sindssygt. Okay. Nå, vi når sgu nok ikke at håndtere resten af kunderne. Men jeg tror, vi kommer til at tjene pænt mange penge på alle de biler her. Vi skulle næsten have talt, hvor mange biler vi havde. Hvor mange havde vi? Måske 40 eller sådan noget? Vi havde fandme mange biler. Den er jeg sådan lidt ligeglad med. Den er lidt ligeglad med den her. Jamen, hvad sker der? Hvad er det her for noget? En Volkswagen Golf. Wow. Jeg tror lige, jeg byder 1100, som er max her. To gange. Og så lige en 500 lap. Sådan. Fedt. Bare lige for at byde den lidt op og få tiden til at gå hurtigere. Office is dirty. You have unpaid bills. Prøv lige at se, hvor mange mennesker der er derhenne. Ej, det ser jo fuldstændig sindssygt ud, så mange mennesker. Og jeg har endda lige solgt 10 biler eller sådan noget. Ej, det er jo fuldstændig vand. Prøv lige at se, hvor mange mennesker der er. Prøv lige at se. Oh my god, hvor er det sindssygt. Kæft, der er mange mennesker. Og det er altså til trods for, at jeg har solgt en del af bilerne. Men de bliver bare ved med at vælte ind. Lad os lige tage vores Mustang med. Okay, så endnu en auktion uden konfettibil. Jeg tror vi... Åh, er det min julespor, det der? Sygt nok. Jeg tror, vi er ved at være på 8-9 auktioner uden en konfettibil. Det skulle ikke undre mig, at det var sådan mindre end 10%, der skulle til, før man fandt en. Altså, de er rigtig sjældent. Boom. Holder den inde på kontoret? Må jeg godt sælge den bil her? Holder den inde på kontoret? Det er faktisk lidt spændt på. Der er rigtig mange, der har sagt til mig, John, du kan altså godt sælge dine biler, selvom at du ikke andet i computeren. Okay, slap af. Not in the office. Okay. Sådan der, så får vi lige sat den til salg. Webpage. Han er allerede i gang med at gøre den ren, hvor han bare er god. Vi skal sådan set også have betalt nogle regninger. Prøv at se, den her Mustang, jeg lige købt for 40. High price er lige over 60. Det er faktisk ikke specielt meget for sådan en Mustang. Men man kan da lige hurtigt lave 20. Den her Porsche, kan jeg lige nå at sælge den, inden du smutter? Jeg håber, du byder højere end de sidste to. De bød 193 eller sådan noget. Du starter på 234, det er rigtig god pris. Jeg vil rigtig gerne give dig noget rabat. Vi kan mødes på 250, inden du går hjem. Se der, så fandt vi den rette køber. Hvor er det bare lækkert. Det her, det er en veteran Chevrolet. Jeg har faktisk flere biler, der er noget værd, end jeg lige husker. Jeg synes, jeg har mange biler til de her 100-200.000. Og der er altså også nogle fornuftige penge at lave på dem. Hvad kigger du på? Du kigger på en Kia til 78. Altså igen. Der er altså flere biler, der er noget værd, end jeg lige kan huske. Vi giver rabat på dem alle sammen, men prisen er også sat efter, at de kan få rabat. Jeg har sat prisen til sådan det, næsten det højeste leje på alle sammen. Så selv hvis vi giver dem lidt rabat, så tjener vi stadigvæk fine penge. Når du kigger på den helt nye Tesla, der lige er kommet ind. Den er helt ny. Den er sprit ny, min kære mand. Det var ikke meget, du ville give for den. 69, det er altså smertegrænsen, så tror jeg altså ikke... Og det siger han så også ja til, det er godkendt. Ej, nej, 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 nej. Vi startede på lige over 3 millioner. Vi startede på lige over 3 millioner, ikke også? Guys, vi er på 3 millioner nu. Vi er på 3 millioner nu. Prøv lige at se vores inventory. Jamen, kan vi ramme 3,5? Kan vi ramme 4? Hvad foregår der? Jeez, man. Hvis bare jeg havde fået den der Lambo der, så havde vi i hvert fald lige tjent 200-300.000 mere. Det gjorde jeg desværre ikke. Vi har allerede tjent vores penge ind igen her. 1,5 millioner lavede vi det. Og det skal så siges, at jeg også lige har købt en Mustang, der også tæller med, men stadigvæk pretty crazy. Der er en tidlig auktion i dag. Hvis jeg skynder mig, så kan jeg nå at sælge alle bilerne. Eller hvad? Altså, så skal jeg godt nok skynde mig. Hold kæft, vi har mange biler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 biler. Altså jeg tror sagtens vi kunne have haft 35-40 biler eller sådan noget. That's crazy. Jeg står bare herop som sådan en auktionarius. Når du kigger simpelthen på den bil jeg står på, hvad sker der så hvis jeg sælger den til dig? Og den despawner. Jeg bugger spillet nu, det ved jeg bare. Jeg bugger spillet nu. For hvis han køber den bil jeg står på, right, du får den bare, for jeg vil gerne se hvad der står nu. Hvad spillet gør. Hvis... Nå, okay. Og jeg var sikker på at jeg kunne bugge spillet. Det kunne jeg så ikke. En bil til 15.000 her. Altså det er ikke alverden jeg laver på den her. Jeg sælger den faktisk bare. Så vil han handle om $1,300. Altså fint nok, altså, så får du det tilbud. Igen her $1,800. Jamen ja, så får du det i afslag. Jeg tjener stadigvæk på den. Og det er lige før min tid er mere værd end at tage samtalen. De skal virkelig være fræk her. Altså jeg synes lige du bød rigeligt under, så der bliver nødt til at lave counteroffer. Men det er lige før min tid ikke er det værd at begynde at gå ind i diskussionen med dem. Fordi at vi kan tjene flere penge hvis vi bare move on to the next. Og den her den får de faktisk også bare, for jeg vil bare gerne have de her store tindåser ud af min garage, mand. Ud med, altså for helvede, dem får de bare. For de skal bare væk. Nå, det er så en BMW her. Den er faktisk lidt værd her. Den skal vi lige være ordentlig med her. Den er faktisk lidt penge værd. Bum. Så har vi noget billigt lort herovre. Det er en Dodge pickup truck. Du får den bare. Jeg skal bare af med det. Jeg har en auktion, som jeg ikke skal glemme. Åh nej. Jeg skal, er det for sent? Jeg skal fandme ikke glemme den her gang. Jeg bliver nødt til lige at byde dig lidt op. Bare lige lidt. Ikke meget, men lige lidt. Det synes lige, du skambyder lidt. Klokken er 9. Der er 3 timer til. Lidt under 3 timer. Okay. Skoda Octavia her. Også en fin pris egentlig. 40.000, 44.000 vil jeg altså gerne have. Så byder jeg, altså, så jeg har trukket 5.000 fra prisen. Så må vi altså være der, ikke? Hold kæft, jeg kommer til at tjene mange penge på det her. 19. Du kan få den for 21. Så har jeg givet dig 3.000 i rabat. Det synes jeg er ganske pænt. Og så får du altså en fin bil, som er gennemsmadret, ikke malet, men til gengæld vasket. Gammel Chevrolet her. Til 11.000. Du byder en knap 9. Altså, den får du bare. Mercedes Coupé, det er noget lidt andet. 129 står den til. Han skambyder 100, eller han skambyder 86. Da jeg er fristet til bare at sige nej og sige, vi snakkes ved. Ja, det vi snakkes ved. Okay. Jeg tror nogle af de kunder, der kom ind først, de er gået igen nu. Men vi har stadigvæk kunder at håndtere. Behøver du at gå helt derover? Altså, var det virkelig nødvendigt? For helvede. BMW her igen. 85. Byder 73. Så siger vi 78. Og så tror jeg, vi bare begge to er glade. Jeg tjener nogle penge. Du får en ny bil. Jeg er på 3,3. Næsten 3,4 millioner nu. Jeg tror faktisk, der står en køber herovre bagved. Nej, hun står indeni. Hun er faktisk inde i bilen. Okay, super. Jamen, tag den. Jeg er pisse ligeglad. Om så du får 2.000 i rabat. Jeg tjener stadigvæk lidt penge på den, og jeg er pisselig glad. Ej, okay, det er faktisk lige før jeg ikke tjener penge på den, tror jeg. Wow, du byder 36. Den er sat til 60. Jeg tror, vi kommer til at være uenige her. Fordi vi kan sige 50, men jamen, jeg tror ikke det her det er din, den rette bil til dig, fordi det kan jeg mærke allerede nu. Det har du ikke styr på. Prøv at se hende her allerede nu. Hun byder 40. Hun er et helt andet sted mentalt end dig. Og derfor er jeg også et andet sted mentalt, og så får hun tilbudt den lidt billigere. Men jeg vil sige 46, så er vi altså der, hvor det kan godt være, du ser meget cute ud, men så kan dit udseende heller ikke få dig længere. Wow, du ser lidt gammel ud, så der er ingen rabat her. Det bliver nødt til at sige, der diskriminerer jeg voldsomt. 109, det er en god pris. 115 siger jeg for coupéen her. Og så kan du bare rulle den hjem. Auktionen begynder nu, sorry. Ej, jeg er på 3,5. Og vi har stadigvæk 4 biler tilbage i vores inventory. Nu begynder den første auktion. Der er ikke noget konfetti, vel? Nej. Fair enough. Hvad er det her overhovedet? Det er godt nok grim. Fandme en grim spand. Sidder I virkelig... Kan du få dine arme ned? Har du set, hvad... Du kigger ikke engang, hvad det er, du byder på. Du kigger herover.
Men den er jo der. Du kigger ikke engang på, hvad det er, du byder på. Er du dum i dit ansigt? Sheesh. Hvad skal man gøre ved de her skøer? Ja. Okay, der bliver budt lidt i øst og vest her. Han byder. Alright. Det her, det kunne altså godt være auktion nummer 10 eller sådan noget. Det tror jeg, hvis ikke mere. Vi har taget i streg uden at se, altså back to back uden at se konfetti, som er de sjældne biler. Og jeg synes bare, jeg stødte på dem ofte, da vi startede med at spille. Det er faktisk som om efter updaten, at de er blevet endnu mere sjældne. Jeg tror, det her det er den tredje video, jeg laver siden car-updaten. Og jeg husker sidst, der kom en car-update, der så jeg bilerne ret hurtigt. Den her gang, der er der kommet en car-update, og jeg har bare ikke set nogen af de her biler. Den så ramt ret hurtigt ud. Er det en Audi R8? Er det en Audi R8? Begynder på 378.000. Det er en Audi R8, den der. Bum. Yes. Her kommer der fandme noget content. Det kan jeg lige. Den skal vi prøve at drag race med den her. Jeg ved, om jeg ikke kunne høre, at Teslaen den gav gas, mens jeg holdt håndbremsen. Fordi jeg jo ikke kan høre motoren, dengang jeg drag racede. Rigtig fin bil, den her. Så skal vi bare lige trække den fra vores eller lægge den oven i vores endelige beløb, så vi kan se, hvad vi tjener, når vi har solgt alle bilerne. Den kommer nemt over 500, den her. Den lækker bil. Jeg tror, vi skulle have kælet lidt for den her. Jeg tænker, vi skal have den malet og alt muligt. Hvad med sådan en frisk lilla, måske? Og et eller andet noget racing kit og noget lækkert. Hold da op, den bliver fandme godt nok budt i vejret, den her. Jesus, man. Hold nu kæft. 7.000 er det mindste, man kan byde per gang. Så ved man også, det er en dyr bil. Nice. Så fik vi sgu en Audi R8. Fandme en fin bil. Jeg tænker, at jeg bare lige byder den her bil op. Med det dyreste bud tre gange. Eller hvad? Jeg er lige ved at få den, nu bliver jeg helt bekymret. Byder den lige op en gang til. Please ikke lad mig få den. Det er en kunst ikke at få den. Det var lige godt satans. Nå. Jamen det er 10XP. 10XP it is. En MG5 station wagon. Nemme penge at lave på dem her, hvis man gider. Jeg ved ikke helt om jeg gider, men vi kan da godt lige lege lidt med. De plejer at kunne... Station wagon går for lidt mere end den almindelige MG. Jeg kan ikke huske om det er 90 eller sådan noget. Men hvis det er det, som jeg tror det er, så er der også fine penge at tjene på den. Hvad med bugfixes? Ruller de nogle hotfixes ud? Fordi vi ved jo, at jeg kan ikke sende auktionsbiler over til min tow truck. Det har de fikset igen. Fedt. Fedt. Det har de sat med en liderlig bil. Ah, den er rigtig fin, den her. Så er direktøren sgu ankommet. Men den er altså ikke til salg, den der, ladies and gentlemen. Det er den altså ikke. Det er min slæde. Kæft, en fin parkering, jeg laver der. Og han er bare allerede i gang med at sprøjte den ind, eller hvad? Ej, det var ved bilen bagved. Og var det her MG Station Wagon? Må se, jeg kan bare smide dem ind uden overhovedet og... og kigge, hvor jeg kører. Det er imponerende, jeg kan. Og havde jeg længe også nogle regninger. 31.000. Whatever. Okay, Nej, Audi R8, den skal vi fandme ikke sælge. Skodaen her til de 29.50 kan vi få for den. Det er alligevel også hurtigt 20.000, hvis vi kan få solgt den til noget der omkring. Og så var der MG5'eren her i station wagon. Ja. Ja. Høj pris, det er 100. Det er den højeste pris. Og hvad var jeg snakker om? 90? Vi sætter den til 95, så vi kan give lidt rabat. Det er så hurtige penge, der lige er på sådan en MG station wagon der. Det er godkendt. Og så har vi sgu lige fået en Audi R8 med hjem i hus. Det kan vi heller ikke klage over, fy for helvede. Lad os bare lige få solgt det. Og endnu en Mercedes coupé. Fik vi så mange coupéer? Altså, der er fine penge at tjene på dem. Og jeg synes heller ikke, folk de sådan lowballer os særlig meget på Mercedes'erne. Altså, de er rigtig nemme at handle med. Det er en lækker bil. Det er kvalitet. Altså, det er som om, at det skal folk bare have. Står jeg lige i sex og gangbanger. Bare circle jerk rundt omkring den her Civic. Hvad sker der på det?
Altså gik alle bare. Alle sammen ville have en Honda Civic. Super. Du vil simpelthen køre Skoda, min mand. Det siger du bare. 40.000. Hvor jeg vil sige 44, fordi jeg er i så pissegodt humør. For du kan se den Audi R8, der står lige over bag mig her. Det er min. Okay, Kia. Kia Carnival, eller hvad fanden de hedder. Prøv at 70. Og så skal du holde din kæft, okay. En bil tilbage. Er det egentlig... Var det her MG Station Car? Havde vi sådan en mere? Hvad? Der har vi i hvert fald Audien. Så vi er på 3,1 millioner nu. Plus Audiens pris. Så vi er inde på sådan 3,67 millioner. Det vil altså sige, at vi tjente over 2 millioner. Nej, det gjorde vi ikke. Røg ned på halvanden, så solgte vi det. Vi havde 3,1 million og endte på nok 3,7. Vi tjente 600.000 cirka på alle de biler her. Det vilde det er, at på en bil kan man jo tjene sådan 200-300.000. Hvis man altså får den rigtige bil. For eksempel sådan en Audi R8 her, den kan jeg nok godt tjene 250-300.000 på. Og så kan man se, er det så det værd at håndtere alle de der små ligegyldige biler? Man kan sige, for XP'en er det. Fordi en Audi giver 10 XP. Men hvis du køber 40 lortebiler, så giver det 400 XP. Så på den måde er det meget worth it med XP'en. Vi skal have pimpet vores Audi, eller vores, vores Audi R8, var det ikke dernede? Honda? Nej, hvad fanden er dernede? Nu har jeg glemt det. This is one. This is one. Audi R8, ja. Det tror jeg i hvert fald. Ja, 553.000 fik vi den for. Hvad hvis vi går herind? Kan den ikke godt sælges for 800 eller sådan noget? Det tror jeg altså. Altså lige prøv at se. Wow, høj pris er faktisk 900. Den skulle nemt gå for 800. Og ved I hvad det er? Det er 250.000, hvis vi sælger den. For 800. Det er jo sindssygt. Det er så mange penge, man kan lave rigtig hurtigt. Men jeg overvejer faktisk at beholde den lidt. Jeg synes, jeg vil gerne lige pimpe den lidt. De gør den lidt fed. Og så vil jeg prøve drag race med den, for det skulle være en af de hurtigste biler i spillet. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Vi tjekker lige, om der skulle være noget her på carmarkedet. Det er der jo nogen gange. Den her, den gik vi glip af på auktionen. Det var Lamborghini Countach, eller hvad fanden den hedder. Hvad var den kostet på auktionen? Du var fandme ikke 544 i hvert fald. Men den er fin. 544 vil du have. Jeg byder 450. Wow. That is hvad fanden? Er det en Audi R8 mere? Er det en LeFerrari? Wow. Okay, car market coming in clutch. Wow. 306 vil du have. Vi går langt ned her. Ej, det er for langt. Vi siger 40. 240.000. Yes. Sindssygt. Nej, I have considered your offer, but I cannot accept. Jeg tror, der stod accept. I cannot accept it. Okay, vi skal passe på ikke at miste den her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå med 70 her, bare for ikke at miste bilen. Fordi jeg skal ikke betale fuld pris i hvert fald. Ej, hvad sker der for det car market her, ladies and gentlemen? En Ferrari og en Lambo på samme car market. That is insane. Hvad sker der for det? That is crazy. Oh. Wow. Det er jo sindssygt, mand. Jesus, vi kan starte en superbilforretning. Hold da ferie, mand. Altså, de biler, der lige kommer væltende ind i skødet af os her, mand. Wow. That's crazy. Lad os prøve at tage den her bad boy. Joinks. Okay.
Der er man med driftkit på den her. Oh my god, man. Oh my god, man. Oh, Jesus. Jeg tror faktisk godt, vi bare kan køre den her over og blive repareret med det samme. For satan, man. Når der er driftkit på, ikke også? De er simpelthen ikke til at styre. Lad os lige få fikset den. Jeg synes, vi skal tage og... Altså, vi kunne faktisk starte en superbilforretning her. Det kunne være helt sindssygt. Bare se, om vi kunne bruge sådan hele vores budget på superbiler. Vi har en Audi R8, vi har en Ferrari, vi har en Lambo. Måske lige få dem malet, frisket lidt op, ikke? Få pimpet dem godt ud. Altså, det kunne være sygt at starte sådan en superbilforretning. Lambo, Ferrari, Audi. Og så den der Mazda, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. RX7 eller 5 eller fanden. Der er også en Mazda i spillet. Og så selvfølgelig de nye biler, som åbenbart er så sjældent, at man ikke fatter det. Let's go. Det kunne jeg virkelig godt være interesseret i, at starte sådan en superbilforretning. Wow. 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 Så I, hvad der lige skete der? Det var det mest ulækre, jeg har set nogensinde. Vi kan ikke sælge en smadret Lambo. Altså, wow. Ikke lad det ske igen, okay? Det bliver fedt med det nye junkyard-system. Ja, og det nye office-system. Der er nok nogle ting på vej. Okay, lad os lige prøve igen. Og nu skal det ikke ske igen, det der. Så går jeg ned. Okay. Så vi vil gerne have malet hele bilen. Og den skal være sådan... Jeg skal bare have sådan helt sådan der. Så skal den bare være sådan helt gul. Ikke sådan sennepsgul dog. Det skal være sådan gul. Jeg synes den er sådan meget sennepsk. Den er lidt for... sådan der. Hold da kæft, der er kanal på den der. Var det så... Nej, det er ikke rigtigt det jeg gjorde der. Slap af, det er også en hisse i rød, den der. Sådan der. Ja da, det kan noget. Fedt. Vildt car market, der var i dag. Og vi har jo altså stadigvæk 2,5 millioner at gøre godt med. Det ender med, der er auktion en eller anden dag, og så har jeg ikke pengene til at købe de nye biler. Det kunne seriøst være det sygeste nogensinde. Det var, at der kom auktion med de nye biler, og så havde jeg ikke pengene til at købe dem. Og så er det bare været ked af det i, jeg ved ikke hvor lang tid. Det ville jeg fandme være træt af. Så er der den her. Den her bad boy. Hvad var det, det var? Det var en Ferrari, ikke? F40, eller hvad de hedder. Kæft, mand. Det kommer til at blive den sygeste forretning, det her med de her biler. Det kommer til at være... Altså, det kommer til at være sådan noget med, hvis du bare vil træde ind på min grund, så skal du være millionær. Ellers så gider jeg ikke have dig. Altså, du skal oplyse din banksaldo. Altså, for at bare komme ind på min grund. Det er sådan, det kommer til at være. Og det mener jeg. Og hvis ikke du vil det, så kan du bare pisse af, fordi det er sådan, det er. Whoopty-dupty. Cool. Så der er en auktion mere i dag. Den bliver, vi bliver ved med at bare grind de der auktioner der. Dem skal vi igennem for at prøve at finde de nye biler. Men heldigvis så har vi noget at lave i mellemtiden. Og det er de her crazy biler, man. Jeg så faktisk ikke, om den var skadet, den her. Men det er fra car market. Jeg synes sgu altid, de kræver lidt reparationer. Eder med mig også en fin bil. Jo. Der kommer konvojen. Præsidenten og alle hans security guards. Jeg tror lige, jeg skal gå til min kæreste, om vi skal spille paddle i dag.
vi er sådan rigtig kommet med på trenden, er vi ikke kikset? Skal vi spille paddle en time her klokken 11? Eller bliver det for meget? Fordi at hun skal nemlig allerede spille paddle senere i dag. Altså hun har allerede meldt til paddle en gang. Altså vi er ikke sådan fanatiske. Altså jeg træner engang. Hun er sådan lige begyndt at træne lidt. Så kender jeg en del, som gerne vil have, jeg skal med ud og træne. Op på hold og sådan noget. Jeg tror det her det er første gang, jeg rent faktisk spørger nogle andre, om vi skal spille paddle. Fordi jeg plejer altid sådan at sådan blive spurgt. Jo, men det kan vi godt. Så altså jeg er ikke fanatisk på den måde. Jeg tror sidst jeg spillede paddle sådan 2 uger siden. Så sådan skal I heller ikke tro, jeg er. Jeg er ikke fanatisk. Jeg chiller bare med det. Og så kan jeg bare mærke, at jeg godt lige kunne bruge og komme lidt ud lige og røre mig. Efter den video her. Okay. Det var en Ferrari, var vi enige om, ikke? Så den skal jo være sådan helt... Den er jo selvlysende rød, den er. Åh, den er jo selvlysende rød. Jesus, man. Den er jo selvlysende rød, den her. Wow. Okay. Kæft, det er en Ferrari, det her, mand. Jesus Christ, den er jo... Altså, de her biler, de ser jo radioaktive ud. Jeg burde faktisk også lige køre den der lidt ud fra hækken. Det ser mega dumt ud. Man kan ikke engang gå over og se bagenden. Hvad med bagenden af bilen? Ja, den er ikke til salg. Den må du ikke se. Den er hemmelig. Kan man sådan se næsten heller ikke nu, men... Nice. Smaller vi dig. Så vi har den røde Ferrari-farve, vi har den gule Lamborghini-farve. Hvad fanden er Audi? Altså, jeg har lyst til bare at male den sådan helt sølv. Jeg tjekker altså lige, om den kræver nogle reparationer. Den kræver brændstof, hvilket vi får billigere. Altså hvis på overvej, hvis den er Ferrari FXX, den kommer i dag over på auktionen. Første gang vi ser den. Og så hvad det hedder. Og så har vi ikke råd til den. Fordi vi har brugt alle vores penge på det her lort. Det kunne så være det sygeste. Hisse i den der. Men jeg havde faktisk tænkt, at det skulle være sådan noget. Åh, det kunne også være sådan en candy paint. Eller bare hvid. Åh, den er også. Kæft, den er også skarp i hvid, mand. Det er den altså også. Ja, det er den altså. Fy for satan, mand. Jamen, det er den. Der står sgu da R8 i displayet. V10 R8. Det er en R8, så. Det er sjovt med rettigheder, at de alligevel nok kunne få sig til at skrive R8 ned i displayet. Wow, guys. Det her, det er jo sindssygt. Jamen, nej. Den passer faktisk sygt godt i hvid, den her, fordi den har de der sorte detaljer på dørene. Det er jo faktisk det, der gør den her bil unik. Det er, at den har den der sorte detalj. Den kunne jeg jo ikke engang male, det her. Det var der bare. Det kan jeg ikke male. Jeg synes faktisk, for at give bilen noget mere justice her, så synes jeg, vi skal have lidt mere afstand. Altså, så man lige kan gå ordentligt rundt om dem. Eller sådan, imellem dem, sådan. Jeg synes, det er bedre det her. Så kan man sådan lige komme... Jeg faktisk lige ved at tro, at dem her, de også godt lige kan flyttes lidt fra hinanden. Fordi at nu har vi jo ikke særlig... Vi kommer ikke til at have særlig mange biler, fordi de er så dyre, de biler, vi har. Så nu kan vi lige så godt lige... give dem lidt plads, dem vi har. Ja, det ser pissegodt ud, det der. Hold nu kæft, mand. Hvis ikke det her er en butik, så ved jeg ikke, hvad det er. Wow. Audi, Lambo, Ferrari. Hold nu kæft, det ser godt ud, mand. Hvis der kommer en bil mere, altså over på auktionen i dag. Kæft, mand. Det bliver fandme vildt, mand. Skal vi bare begynde at rulle over? Altså, jeg tænkte på, at vi kunne også godt... Altså, vi kan også godt smide turbo og sådan noget på. Men for eksempel fælge. Jeg synes jo, de der fælge, de er jo skabt til den bil, der. De er egentlig også fine nok. Og det synes jeg egentlig også, dem der er. Så jeg ved ikke. Og igen, det der med at pille for meget ved dem med kits og turbo og NOS og sådan noget. Det er jo ikke fordi, du får sådan
psykopat meget ud af det i salgsprisen. Det der skal være, de skal være fyldt op. De skal være rene. Det sørger Mr. Homeless Guy for. Og så er det sådan set det. De skal være rene og fyldt op. Og repareret selvfølgelig. Det er den hellige treenighed. Ikke? De tre er ren, repareret og rør med benzin i. Ja, det er sådan, det kører. Ej, det her det er den fedeste butik, jeg har. Jeg burde måske endda bare sådan lave sådan en sign. Det skal, jeg synes, det skal være rødt nu. Rødt eller gult. Billionaires. Billionaires Club. Kan I se det? Kan I føle det? Kan I føle det? I kan godt føle det, kan I ikke? Det er Billionaires Club. Det er sindssygt. Det ruller rigtig tungt, det her. Det gør det altså. Det er det Billionaires Club. Det ruller rigtig tungt. Det går sygt, hvis vi kunne. Vi skal også have noget andet eksteriør. Men det her, det er hissigt. Det er eksklusivt. Det er rigtig lækkert. Den hjemløse ham skal være fyret. Vi skal have noget mere fancy. Vi skal have en butler i stedet for. Det kommer ikke til at holde med ham. Vi skal have en butler. Ved I hvad? Vi burde faktisk lige tage Audien hen og så Drag Race. Bare lige for at prøve den. Så skulle vi måske lige have et speed kit og noget NOS på. Bare lige. Altså, jeg har optaget 51 minutter nu. Så der er omtrent 8,5 minutter tilbage af den her video. Så er den en times tid. Og det er det, jeg gerne vil ramme. En team-ish, så passer pengene omtrent. Det er sådan et mærkeligt goal, jeg har altid. Eller ikke, overhovedet ikke altid, men det sidste halvårs tid, måske års tid. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid jeg har kørt det. Jeg vil gerne have videoen af en team. Prøv lige at overveje en afslutning. Hvis nu. Hvorfor køber jeg overhovedet billet? Det er $300 lige ud af vinduet. Men jeg har vist råd til det. Men prøv lige at overveje en afslutning på den her video. Nu er der 8 minutter tilbage, måske, alt afhængig af hvor langt vi vil lave den. Nogle gange er det jo også en time og 20 og sådan noget, men hvis den her video, kan den kunne slutte med, at der kommer en Dodge Viper, eller en Ferrari FXX pissende ud af her, med konfetti og hele pisset. Jeg har faktisk tænkt på, at Audi TT'en, den også kunne være en del af vores forretning. Men prismæssigt, der kan den bare ikke være med, men udseendsmæssigt, der kan den fandme godt, fordi udseendsmæssigt ser den ud til at være en dyr, fed bil. Udseendsmæssigt kunne den virkelig godt være en bil, vi havde til at stå over i Billionaires Club. Men, men prismæssigt er den jo ikke. Altså, så kan vi lige så købe en Tesla eller en MG, de er mere værd i spillet. Men udseendsmæssigt ligner det bare en luksusbil. Men sådan det. Okay. Rosmunda har lige budt på den. Det er fandme i orden. Og Rosmunda. Munda. Okay. Rosanna. Kom så. Der er to chancer tilbage her. Jeg tror det er den ældre auktion eller sådan noget, hvor vi ikke har set det konfetti pop. Er det Birte der har købt? Jeg skulle lige sige, er det Birte der har købt den første? Det var det ikke, det var Blith. Kom så. Konfetti pop. Det var kraftedme med en Dodge, men det var Chargeren og ikke Viberen. Ew, ew, baby sauce. Hov, der er sgu da slået en bugfix op her. Nå, det var i går. Nice. Det er de her to, vi leder efter. Men they are now exclusively available through auctions. Ja. Jeg har ikke set dem én gang. Jeg har ikke set dem én gang. Jeg tror faktisk det der, det var den det var en af de nye biler der kom i den her update. Er det ikke det? Jeg tror det er den BMW der. Som er så meget cool. Men igen, den er ikke dyr nok, synes jeg, til at være en del af Billionaires Club. Jeg synes jo, det er sådan noget 200-300.000, vi starter fra. Vi starter fra. Hvis du spørger mig. Desværre så no luck med den her auction heller.
Det er jo lidt et gennemgående tema. De er voldsjældne, de der nye biler. Det her er den tredje video, jeg laver, og jeg har optaget i hvert fald en time ad gangen, ish. Jeg har spillet længere tid. Så det vil altså sige, i hvert fald 3 timer har vi spillet spillet, uden bare at se bilen. Prøv lige at overveje, hvis den var i neighborhoodet eller andet. Jamen det er den jo så ikke. Det ved vi, den ikke kan være. Den kan ikke spawn i neighborhoodet. Fordi den er eksklusiv en auktionsbil. Det er begge to. Og de har immense value, hvad så end det skal betyde. Men marketplace har været virkelig god ved os. Marketplacen var grunden til, at vi startede vores billionaires club. Fordi der bare var den ene bil efter den anden. Jeg synes altså også, den har også lidt superbil over sig, Supran, men også bare en alt for billig bil. Men se nu her, hvad... Det er Audi'en, men prøv lige at se den her. Det er en Ferrari mere. Det er en Ferrari mere, mine damer og herrer. Hvad skal du have for sådan en? Hvad skal du have? 370. Tillad mig at være lidt fræk og sige 310. Hvad siger du til det? Jeg ved godt, det er 60.000 under, men hvad siger du til det? Wow, jeg er så pisse charmerende, at det bliver sgu godkendt med det samme. Hvor er det lækkert at se. You gotta love it. Så har vi sgu lige en Ferrari mere til samlingen. Motoren ligger der i bagruden. You gotta love it. You gotta love it. Ej, hvor er det sindssygt. Der var et vaskeægte træ der, og noget andet også. Det er sindssygt, det her. Altså, den kan så ikke dreje, åbenbart. Det ved jeg ikke, hvorfor den ikke kan. Det er åbenbart et problem, de har med de Ferrari her. De kan kun køre hurtigt. De kører lige ud. De kan ikke dreje. Hvad mindre man drifter. For helvede! Jeg har fortrinsret. Nu overholder du din vigepligt, mand. Om jeg så skal skubbe dig hele vejen hjem. Jeg skal parkere her, mand. Det er min indkørsel. Ikke. Og hey, fed bil. Den der, den kunne jeg nok købe 100 af. Hver gang jeg kunne købe en af dem her. Så stay poor, okay? Jesus Christ, mand. Altså alle de ting, man skal stå model til. Kraftedme ulækkert. Next day, yes, you have unpaid bills. Hvad fanden sker der nu? Så har han lavet kø ham der, mongoen. Bare fordi jeg kørte ham af banen. Så må han jo lige køre på fortoget og dø, i stedet for at holde der midt det hele. Finally. Og så har de opgraderet bilen, naboen. Så har de købt en ny bil. De følte sig sgu lidt truffet, da jeg sagde, stay poor. Så har de købt en Dodge pickup truck i stedet for. Altså, det er jo endnu mindre værd nærmest. Whatever. Marketplacen er åben i dag. Skulle man lige rulle forbi. Vi kan faktisk bare tage Bushy. Fordi vi er også nogle poor brokies nogle gange. Ej, hvad? Ej, nej, hvad? Fanden sker der? Nej, hvad? 350. Igen, jeg vil give 310. Ej, hvad? Der er en Ferrari her. Så I lige, hvad der... Ej, nej, det er car marketplace going hard. What the fuck? Der er Ferrari mere? 379, han starter godt nok rigtig højt, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg kan få den her. Wow, vi er bare masterforhandlere her. Ej, nej. Og så er der kraftet en R8 herovre. 607! Ej, du må fandme have spist et eller andet. Du kan få 490. 607, mener du det? Jamen, jeg er så sindssyg til at forhandle. Ej, det er jo helt... Okay, nu har jeg faktisk et vaskeægte problem. Nu har vi faktisk et problem. Hvis der kommer et konfetti pop nu til auktionen. Hvis der kommer et konfetti pop til auktionen, og der popper en Ferrari eller en Dodge op med immense value, som de kaldte det. Har jeg så råd til at købe den nu med den 1 million jeg sidder på i kontanter? Jeg sidder med meget mere i mit inventory. Jeg har for rigtig mange penge i biler. Men jeg har ikke for ret mange penge i kontanter. Jeg har meget værdi i min garage, men jeg har sgu ikke ret mange kontanter på mig. De er så sjældent, de der nye biler. Jeg har stadig ikke set dem en eneste gang. Hvis de kommer, og jeg ikke har råd til dem,
Jeg kommer aldrig til at tilgive mig selv, hvis jeg endelig ser de der sjældne spawns, og så jeg ikke kan købe dem, fordi at jeg har simpelthen for mange biler på hånden. Men samtidig vil jeg også gerne starte den her Billionaires Club, hvor vi bare har eksklusive biler en masse. Så hvad gør vi? Decisions. Ladies and gentlemen, tusind tak for at se den her video. Jeg håber godt nok, I vil like den. Og så ses vi i den næste, hvor vi skal arbejde videre på Billionaires Club. Og hvem ved, måske også støde på en af de nye biler, eller det nye kontorsystem, som jo kommer lige om lidt. Tusind tak. Husk at like. Love you.